Goddag. Linda Damsgaard, jeg er læge og koordinator. Pablo González, computerekspert. Okay, wow. Nej, IT-konsulent. Mm-hmm. Skal vi vise rundt? Ja, gerne. Så er du helt alene her? Ja, det meste af personalet er flyttet. Vi mangler kun at lave digitaliseringen færdig. Ja, men det kan man godt nå. Bare du får styr på computeren, så er jeg glad. Jeg var her før. Jeg kom her som lille. Gjorde du? Jeg ventede på min far her. Er det rigtigt, der var mange chilener her op gennem 80'erne? Ja. Hvor længe var din far? Et år, tror jeg. Godt, alt materiale her er fortroligt, ikke? Jamen, det ved jeg godt. Jeg tænkte bare på, om en år bliver færdig. Det gør vi. Vi har lavet over halvdelen. Her er lidt info til digitaliseringen, password til computeren og et sæt kort til hoveddøren. Leder du efter noget? Læser du Bukowski? Ja. Kender der ikke så mange piger, der kan godt lide Bukowski? Kender der ikke så mange chilenske mænd, der læser poesi? Du kan gerne låne den, hvis du vil. Du må også gerne låne mig, hvis du vil. Manualen til scanneren. Åh ja, det er rigtigt. Er du allerede ved at stikke af? Nej, jeg har et problem med at få døren op. Man skal bare gøre sådan her. Hvad laver du? Jeg ved ikke, undskyld. Jeg er...